inden vi slipper dig helt, Jens Ejner, så håber du vil hjælpe med at hylde nogle af dem, der har gjort noget frivilligt. Det tror jeg, at de fleste, der står her bag mig, synes, at de har gjort noget frivilligt i hele det her spil. Men der er altså nogen, der har gjort noget ekstraordinært. Så jeg tænker, at du måske vil komme herhen, så er jeg sikker på, at jeg også har nogle hjælper her lige over disken om lidt. Nej. Ja. Ja. Jeg har bare ret godt styr på det her. Det er første. Ja. Jamen, skulpturen Motionisten, det er en ret sej en af slagsen. Der er brugt hele 40 kvadratmeter slebenplader på at skabe Motionisten. Den måler 3,8 meter i højden, og her står jeg straks og tænker, Pau fra Teknisk Forening, jeg håber, det er det, hun måler. Nå, men det er i hvert fald det, vi har ret godt styr på. Det er mål. Det er den måler. Det er den måler, punktum. Og 1,8 meter i bredden og 3 meter lang. Motionisten er en tung fatter. Den vejer 570 kilo, og det svarer faktisk til 84 turcykler. Så ved man også det. Så for KD, der vil jeg gerne se de to kleinsmede, der har udført de 60 meter svejsninger, der skulle til for at komme hele vejen rundt. Søren Højer og Rune Larsen. Vi kan godt give lidt hånd med jer. Altså, vi mødtes her til morgen dernede, der kunne jeg godt mærke, at nu skal den bare overstå. Der var lige lidt. Ja, tror jeg, vi var enige om at have det sådan lidt. Men der er også to andre, der har fra KD, der virkelig har hjulpet ombord i det her. Det er produktionsdirektør Søren Petersen. Hvorfor han er? Han er der. Sammen med direktør Otto Christensen, der begge har ydet en stor indsats for de tekniske detaljer. Vi har brug for rigtig mange tekniske detaljer og meget dialog undervejs med teknisk forvaltning, og jeg har været rigtig glad for, at I også sørger for noget ingeniørberegning og alt det der skal til. Så tusind tak, fordi I lige gjorde en særlig indsats. Tak for telefonsamtalen med dig. Ja, det er dejligt. Den kommer til at samle. Den kommer du virkelig til at samle. Ja. Og så har jeg en lille seddel her, fordi man skal virkelig huske mange ting. De her strikkede, det er jo rigtig mange mennesker, der har strikket dem her, men jeg har en lille seddel. Jeg tror, det er Jytte Schmidt, der har strikket. Jeg tror, hun skulle være her i dag. Det var hun også. Tusind tak, fordi du lige tænkte, det skulle vi lige beriges med. Det sætter vi pris på. Jeg ved, der er også rigtig mange, der har strikket generelt til byen, så det er også fantastisk. Og jeg har fået til gallermiddagen på Københavns Rådhus, hvis det er sådan, sammen med kronprins. Jeg ved ikke, om modet det er der, når jeg skal have det på vagten. Men muligheden er der. Selvfølgelig er modet. Jamen, så kan man jo ikke levere sådan en meget, meget fint dokument her, uden at der er nogen, der også hjælper en ombord i det, ganske frivilligt. Og det er sådan ingen ringer end skovadvokaterne Torben Bang. Hvor har vi ham hen? Han står lige der. Kom frem. Og ikke vær så sky. Det var ikke der. Du har svært det sjove. Tak for det. Tak for det. Ja, det var vist en hård nød at knække det der, tror jeg. Mest for mig, men de klarer det jo så flot. Ja. Og Jens Arne, han skal gøre den ren. Det tror jeg. Ja, jeg er spændt på at læse det her dumme. Det har vi ret godt styr på den del der. Det er vi helt trygge hænder. Jamen, særligt vil jeg gerne benytte lejligheden til at takke Vejle Motionscykelklub. Og ikke mindst klubbens formand, Heinrich Dæve. Og der kom du. Du har virkelig været helt fantastisk, og det har klubben generelt. En gejst for at lykkes. En klub, der har kæmpet for, at de her skulle tage sig pænt ud i dag.
jeg vil sige, i torsdags og i mandags og i går og i forgårs, det så ikke rigtig godt ud, det må jeg nok gemme om. Men I har knoklet på og brugt rigtig mange frivillige hænder. Det er også sådan, at hvis man synes, det helt var en lille smule træt, så kunne man altså lige komme ned i cykelklubben lige og få et godt grin eller godt humør. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Det er fantastisk at opleve, I vælger at støtte op om turen med hele 110 frivillige til afviklingen af etapestarten den 3. juni 2022. Det er altså super stærkt. Og til det, der har vi så kom kurven. Ja, det er godt set, at det er lidt at dele, men det er i hvert fald ikke desto mindre tanken. Og det er borgmesterens. Mange tak. Jamen alt det her, det er jo ikke penge, der gør det hele, og det er heller ikke det, jeg producerer det. Der er noget, der er helt særligt. Til sidst, men ikke mindst, og det var måske derfor, jeg kom til at sige et forkert navn før, det er, at vi skal takke ophavsmanden for værket. Det er dig, Henrik Norbak. Kom frem. Uden dig, der var det slet ikke levens kultur. Du har arbejdet som ihærdigt sikret, at du fik de rette dimensioner og det rette udtryk på skulpturen. Du har holdt os på rette vej og sikret, at du også selv kunne stå indenfor, hvordan skulpturen tog sig ud. Tusind tak for samarbejdet og dit engagement. Og jeg har også bedt dig om du lige vil sætte et par ord på, så borgmester han skal lige holde den der kugle lidt endnu. Og ikke mindst, hvorfor skulle den egentlig også hedde motionist? Jeps. Og jeg har selvfølgelig forberedt mig. Trænet. Jamen, nu står den her ude i rundkørselen, som vi tænkte for ekstra antal mange måneder siden, hvor jeg ikke engang var med endnu. 4 meter høj, og på mange måder sådan en tur ned af memory lane for mig. Og mit kreative liv i Vejle, som så bliver rundet af med denne her skulptur. Det synes jeg er ret fantastisk, og det har jeg glædet mig meget til, og er meget, meget stolt over. For da Heinrich ringede og fortalte mig om skulpturgruppen og om projektet, og at man måske måtte benytte mit logo, som jeg tegnede, til en stålskulptur, så svarede jeg sådan med lidt ærefrygt i stemmen, at det måtte man selvfølgelig godt, uden rigtig at vide, hvad jeg gik ind til. Fordi motionscykling og Vejle cykelmotion og logoet, det har jo sådan ligesom haft en særlig plads i mit hjerte i nu godt 30 år. Dengang jeg var med til at starte cykelklubben, og vi byggede Grejsdagsløbet op fra nogle få hundrede deltagere til mange tusind deltagere. Så cykling, det har fyldt temmelig meget i mit fritidsliv. Og på den måde hænger skulpturprojektet sådan også lidt sammen med mit, på en forunderlig måde, med mit erhvervsliv. For mine mange år som kreativ chef i Atentien og Klagebo her i Vejle. Fordi at da jeg kiggede ned på listen af deltagere i skulpturgruppen, så var der poppet der en hel del navne op, som jeg på en eller anden måde i en firmasammenhæng eller i en personsammenhæng eller på en eller anden måde havde haft en relation til sådan rent professionelt i løbet af alle de der år som reklamesmed. Så det var fint. Men så er der et stykke vej fra sådan et flat logo, som sidder på cykeltøjet et eller andet sted, på Heinrich for eksempel. Og så til at gøre det til en skulptur. Hvordan vil det fungere, når den skal op, og den bliver stor, og jeg ved ikke hvad. Så jeg gik i gang med papir og blyant, og skitsede op, og syntes, at jeg ramte et eller andet, og fik det til at fungere. Så jeg er lidt nervøs for, at det kan godt være, at vi synes, at den er meget god på papiret, men den fungerer i virkeligheden. Og når jeg selv skal sige det, så synes jeg, at det gør den faktisk. Så det er da bære og stolt over, at gruppen valgte mit design til skulpturen. Det er stort. Og sådan en proces, så er man jo som kunstner, der er man jo 100% dommer over sit eget værk, mens man sidder der med papir og blyant og gør ved. Der er jo ingen andre, der bestemmer noget som helst. Og det er jo fint, men når vi så kommer til udførelse, så er der noget, der hedder håndværk. Og der er jeg så egentlig imponeret over gutterne ved KD, altså Søren og Rune, som jo har været rigtig fine at arbejde sammen med og haft en enorm flot tilgang til at lave det her projekt, selvom vi måske ikke har lavet skulpturer før, så,
så er det jo lykkedes fint. Og det kan I være stolte over. Så det har været en stor fornøjelse. Også selvom der har hoppet en kæde af undervejs for nu at blive i cykelsproget. Fordi et projekt af den kaliber med mange interessenter og involverede osv., det er jo sådan sjældent en flad lige landevej hen til målstregen, og så var det det. Der er altid nogle bump på vejen, og så som den skabende kunstner, der er man jo ret til at være stedig. Så det har valgt jeg så at blive. Og på trods af sådan en enkelt punktering for nu at blive det her cykelunivers, så blev der i slutspurten sat styr på det hele. Og det er så ikke mindst på grund af Tinas ihærdige arbejde med at få produktet realiseret, og nu står motionisten, som vi valgte at kalde den, for klar her til den 3. juli, når Tour de France-feltet kører forbi. Jeg tror, vi glæder os alle sammen til at se det. Så det bliver stort, men der er også en dag efter den 3. juli, forhåbentlig. Og hvor at det ikke handler om toptrimmede atleter i stramtrikot, der kører på cykel, men det handler om alle dem, der elsker at køre på to hjul, uanset hvad for en slags hjul det er, og komme på landevejen og i skoven og til og fra arbejdet og skoletasker, madkur på styret, whatever, cykling i det hele taget. Og det var så også derfor, at navnet motionisten blev valgt, for ligesom at differentiere sig lidt eller distancere sig lidt for meget, til lidt for meget konkurrence, fordi det handler om motion, det handler om samvær, det handler om det, vi ser her med alle cykelklubmedlemmerne, som har det sjovt sammen. Det er det, det cykling handler om. Så det er en hyldest til alle glade cykelmotionister, uanset præference, alder, højde, drøjde. Så er det bare om at hoppe i den stramme lykra, og så op på cyklen, og så ud i Vejles skønne landskaber. Så tak til Skulpturgruppen for modet og ressourcerne for at gennemføre projektet, og selvfølgelig for at vælge mit værk. Og tak til Heinrich og Morten, som desværre ikke er her i dag, for i første omgang at bringe cykelklublogoet i spil til projektet. Tak til KD-gutterne. Og så tillykke til kommunen med en fantastisk markering af, at Vejle er Kingdom of Cycling. Okay.